Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg igen Ronny med. Yes. Og vi skal filme sådan en Get Ready With Us, fordi vi skal i aften her ind og se Danmark har talent. Og det er finalen. Ja. Så lad os egentlig bare komme i gang, og det bliver også lidt sådan en chit-chat. Ja. Så vi snakker lidt imens og sådan. Det er meget hyggeligt. Ja. Og husk at tjekke Ronjas kanal, fordi der har vi også filmet en anden video. Ja. Og generelt så er der faktisk ret mange videoer på min kanal, hvor du er med. Ja. Hvad starter du med? Altså vi har jo faktisk lagt hverdagsmakeup, men jeg tænker bare lige hurtigt at lægge en lille smule mere sådan foundation-agtig. Altså jeg har ikke sådan en foundation, vel? Så jeg lægger bare noget creme, og jeg lægger sådan noget havrecreme. Jeg bruger min MAC Face & Body. Nå, og hvis I ikke har set, eller hvis I ikke ved lige hvorfor vi skal ind til Danmark har talent, så er det fordi, at jeg er blevet inviteret ind for at interviewe nogle af deltagerne. Og det var jeg så i sidste lørdag, der var jeg inde og interviewe dem. Og den video, som jeg lavede ud for det, altså selve interviewet, det kan I klikke på skærmen lige nu for at se. Eller så vil det også være linket nede i beskrivelsesboksen. Men ja, der interviewede Navia og en dansegruppe. Og de der to piger også. Ja, og Yin og Yang. Og det var bare super hyggeligt. Og så var jeg så også blevet inviteret ind sammen med nogle andre YouTubere til at se finalen. Som jo så er i aften her lørdag den 19. Jeg ved ikke lige, hvornår den her video kommer op. Men ja. Så tager jeg min MAC Pro Longwear i NW15. Sådan der. Nu skal jeg så have lidt concealer på, og jeg tager min Studio Finish Concealer, som er i NW20 fra MAC. Jeg tager min MAC Prep & Prime, og det er bare den transparente af dem. Så bruger jeg min MAC øjenskygge i farven Omega til bare at farve øjenbrynene op. Så skal jeg bruge lidt. Nå, jeg bruger den her Beauty Blender, som jeg har fået af søde Line. Tak, Line. Og den er selvfølgelig våd. Det har vi lige gjort, sådan inden vi skulle til filmen. Men ja, altså noget jeg ikke har forstået. Kan man ikke bruge dem, hvis de ikke er våde, eller hvad? Altså, du kan sikkert godt, men så er de bare de er sådan lidt mere hårde, ikke også? Og de blender ikke lige så godt ud og sådan. Så det er i hvert fald meget bedre at bruge dem, når de er lidt våde. Også med den her, så prøv at se, hvor blød den der. Jeg lægger en lille smule bronzer fra MAC, og det er den i Refined Golden. Er der glimmer? Ja, den er mega glimmer. Jeg elsker den. Prøv lige at se den der børste. Jeg bruger sådan en Alba Botanica. Det er sådan en fra Californien. Og det er bare en rigtig god læbepomade, som jeg lige tager på. Og så bagefter, så skal jeg have noget puder i mit ansigt. Jeg bruger den her børste. Jeg tror faktisk bare, den er fra Mini in the Box, men den er sindssygt god. Wow. Nå. Og så bruger jeg min smadrede Stay Matte puder. Har jeg fortalt dig, hvorfor jeg smadrede den? Ja, det var fordi, du havde ramt bunden, ikke? Jo, det var fordi, altså jeg havde ramt bunden på den her, ikke også? Og så bliver den sådan helt, altså når man har ramt bunden, når man har brugt den sådan meget, så bliver den helt sådan... Det virker bare ikke. Sådan helt tør, og man får ikke helt noget på børsten, vel? Og så prøver jeg bare at smadre den, så jeg kan bruge det hele. Ja. Men så kommer det bare sådan ret meget på, når man gør det. Okay, er det sådan ret overdrevet det her? Det ser virkelig vildt ud på kameraet. Det er altså ikke så vildt i virkeligheden. Nå, men hvem håber du så vinder Danmark har talent? Ham den gamle. Ja. Ej, det er for sjovt. Det synes jeg ikke. Han er altså rigtig sød. Er han det? Har du snakket med ham? Ja. Kun lige kort. Han virker, og han er bare så glad, og så jeg, da han stod op på scenen, så var han bare, han var så sød. Og så stod han, jeg tror han var lige ved at græde, fordi han bare var så glad, så vinkede han bare sådan, Ja. Jeg synes også, han er meget sød, men jeg tænker bare, at altså han er ikke for noget, men han er ved at være så gammel, så det er mere de unge, som har fortjent det, fordi de kan ligesom mere bruge pengene til noget-agtigt. Altså på den måde, hvis de skal ud og lave mere i fremtiden, hvor han måske ikke rigtig skal lave noget efter det. Ja. Så tager jeg min MAC blush i farven Peaches. Og bare en lille smule, fordi... Jeg tænker lidt, at jeg først beslutter mig for, hvem jeg håber vinder i aften. Jamen, de var så gode alle sammen. Ej, hvor er det slemt. Prøv at se, hvor vildt det ser ud på kameraet. Sådan er det slet ikke i virkeligheden. Nej, det ser ret orange ud. Okay. Det er lige meget. Sådan er det ikke i virkeligheden, Nej. Okay, godt.
jeg kom til min Urban Decay Eyeshadow Primer, og min er i farven Sin, og ja, den bruger jeg bare inden jeg lægger min øjenskygge. Ja, jeg bruger den her The Professional og Benefit på min øjenlåg. Fordi jeg skal også til at lægge noget øjenskygge. Den her, den har sådan en mega dejlig konsistens. Når man sådan får den på huden, bliver bare sådan... Vi zoomer lige ind. Ej, vi har påskeferie nu. Det er så Det er dejligt. så dejligt. Men hallo, jeg skal snart op til eksamenerne. Det er ikke så dejligt. Det er heldigvis først næste år for mig. Vi har årsprøver. Det havde vi også sidste år. Helt ærligt, årsprøver i 7. Hvad er det for noget? Altså, jeg kunne sige 8. nu, ikke? Men der synes jeg, det er fint nok. Men i 7. synes jeg, det er ret tidligt. Har du fundet ud af, hvad du sådan skal efter 9. Jeg tænker... Altså, jeg havde meget sådan... Jeg kunne ikke finde ud af, om jeg skulle på gymnasie, eller om jeg skulle have et udvekslingsår, eller hvad jeg skulle. Og jeg tror, jeg har besluttet mig for at tage på gymnasie. Ja, det skal jeg også. Efter 9. på gymnasiet. Okay, så tager jeg min Naked 2 palette. Og så ved jeg ikke lige, hvad for nogle øjenskygger jeg bruger. Jeg tror bare, jeg starter ud med den, som hedder Booty Call. Den er så flot. Ja. Nå, men jeg starter med min sådan en MAC-palette, som jeg selv har sammensat. Og så tager jeg den her helt hvide matte farve. Hvad er det nu, den hedder? Jeg tror, den hedder Gesso eller sådan noget. Men den er i hvert fald rigtig, rigtig fin til over øjenlåget, som sådan en slags base. Nu ligger jeg sådan noget highlight. Og der bruger jeg faktisk også den samme fra Naked 2 paletten, bare den, der hedder Booty Call. Jeg skal lige hente en anden børste. Jeg har bare lige hentet sådan en helt flad børste, fordi den her hvide farve, jeg synes, den er ikke så pigmenteret, når den først kommer på sådan øjenlåget, vel? Men så derfor så dupper jeg den sådan nærmest på. Med en flad børste. Så tager jeg den farve, der hedder Busted, som er sådan den ved siden af den sorte. Og så putter jeg den bare sådan i creasen, hedder det ikke det? Eller hedder det det? Ja. I kredsen. Det lyder bare så grimt på det. Altså. Nej, globelinjen hedder det. Nå, jeg skulle da i kredsen. Jeg putter den bare i kredsen. Okay, jeg tager sådan en øjenskygge fra Eyecare. Det er den her farve. Helt lys, helt hudfarvet faktisk. Nå, hun skal lige hente en vatpind. Okay, den her den ligger jeg også bare over hele øjenlåget. Med den her Real Techniques børste i stedet for. Jeg tager den her, det er også fra det Eyecare Cosmetics, og så tager jeg sådan en mørk farve, og den putter jeg bare i Globelinjen. Jeg tager nu en farve, som hedder Half Baked, eller sådan noget. Bum. Jeg kan bare aldrig lægge det på mit venstre side, altså. Det går bare ikke. Nu tager jeg noget mere concealer, for lige at sådan, hvad hedder det? Sådan få det til at se lidt mere ren ud, lige ud, jeg ved ikke, hvad det hedder, hvad man siger. Nu tager jeg så den her farve, som hedder All That Glitters. Den tager jeg også bare sådan i globelinjen. Nå, det prøver jeg at gøre lige fint på begge øjenlåg. Nå, jeg tager den der farve. Jeg kan simpelthen ikke lige huske, hvad den hedder, men den er i hvert fald flot. Og så den sådan changerer. Changerer? Ja. Sagde du lige det? Ja. Hvad hedder det? Hvad betyder det? Changerer. Changerer. Sådan skifter farve hen til... Er det et ord? Ja. Men den ligger sådan lige i midten af øjenlåget her. Ja. Og jeg tager min MAC Fix Plus, som der snart ikke mere tilbage i. Jeg tænker, at jeg lægger en mascara, og min er bare Maybelline The Rocket. Ja, jeg tænker, at jeg vil lægge eyeliner. Og det er med sådan en her gel eyeliner, hedder det ikke det? Jo. Ja, og så med sådan en angle brush. Ja. Du kender bare de der ord der. Ja, da. Wow. Ja, Mine øjenvipper er virkelig forfærdelige på de nederste. Oh no. Det er fordi, de er så lange, og det kan jeg ikke lide. Okay, jeg prøver at lægge det her nu, okay? Men jeg skal ikke have nogen wing eller noget, bare... Nej, det gik da fint. Ja. Okay. Og nu vil jeg lægge noget blush, og så tager jeg min Real Techniques blush brush. Ja.
Den har Ronja faktisk lige vasket for mig i hendes video, som I kan tjekke Ja, i beskrivelsesboksen. det er en video på, hvordan man vasker sine make-up-børster, eller i hvert fald, hvordan jeg gør. Ja, det er meget smart. Nu tager jeg bare som det sidste en læbestift på, og den her er fra MAC, og den er i farven Angel. Jeg rører mine øjenbryn. Ja. Jeg gør ikke noget med dem, fordi... Nu er det så blevet tid til, at jeg skal lægge bronzer. Nå, jeg bruger sådan en Rimmel London bronzer. Jeg er faktisk færdig nu. Jeg tager kun en lille smule på. Skal vi lige se, om det mangler et eller andet? Ej, fungerer det her? Det fungerer ikke. Nej. Er du sikker? Jeg tager noget mere booty core under øjnene. Jeg tror lige hurtigt, at jeg... Hvad er det ikke? Tightliner. Nu kan sådan gøre det med den der oppe. Jeg ved det ikke. Det lyder så forkert. Men det kan godt være det rigtige, at jeg er sådan forkert på den. Ja. Men det er i hvert fald sådan på... Sådan, det øverste af... Hvad hedder det? Vandlinje der. Jeg ved ikke, hvad det er. Det hedder. Men det er pisse ubehageligt egentlig. Og nu er jeg færdig i hvert fald. Jeg lægger noget mascara. Nu har jeg jo allerede mascara på i forvejen. En anden ting, jeg lige kunne gøre, jeg kunne faktisk tage min parfume på. Og den her plejer jeg ikke at gå med. Jeg plejer at bruge min Marc Jacobs Daisy parfume. Men i dag bruger jeg sådan en Be Delicious. Og den her er i den farve, eller duft, som hedder Fresh Blossom eller sådan noget. Ej, det er lækkert. Nå, jeg tager min MAC læbestift i farven Plumful. Ja. Den er så flot, den her. Wow. Den købte jeg i Prag. Hvis I har set mine Prag-vlogs. Ja. Og jeg tror ikke engang, jeg har det fandme for Har du ikke? Normalt ser jeg alle dine videoer. Det var mega hyggeligt nede i Prag, altså. Jeg kan linke til den serie. Så, bum. Var det ikke det? Jo. Ej, wow, mine læber. Det sidste jeg gør, det er, at jeg lige tager min MAC Fix Plus. Og jeg har bare slet ikke brugt så meget, som hun har. Jeg har sådan brugt den op næsten. Nå. Det kunne jeg egentlig også lige gøre igen. Den er så god. Ad, se, nu kommer der bare bobler ud af min. Jeg ramte det der. Vi kan lige starte med dig, men nu har vi har jo lige taget Fix Plus på, så ja. Det var så alt for den her video, og det var sådan her, vi skal se ud til Danmark har talent. Yeah. Vi håber virkelig, I nåede den her video, så husk at give den et like, hvis I gjorde det, og husk at abonnere lige deroppe, eller dernede, eller lige her. Hvor det er. En eller anden sted. Hvis I kunne tænke jer at abonnere på min kanal. Så husk også at tjekke Ronjas kanal ud, og Ronjas videoer, og det hele, det vil være linket nede i beskrivelsesboksen. Yeah. Hvis I kunne tænke jer det. Så husk at følge os begge på Instagram. Jeg hedder Ronja Jørs. Og jeg hedder Anna-Dus_, og også på Snapchat, der hedder du... Også Ronja Jørs, det hedder jeg alle steder. Og jeg hedder Anna_DS_2000. Så kan vi bare have det mega godt, til vi ses i min næste video. Hej hej! Hej alle sammen, det er Navia her, og velkommen til Anna Dus' YouTube-kanal.